Det kan forekomme som en stor investering, når man står og skal bruge en af de helt store gaffeltruck eller containermaskiner. Hos Unique Truck kan vi tilbyde dig forskellige løsninger for lejeaftaler. Vores fornemmeste opgave er nemlig at gøre det tunge let for dig. Unique Truck er visionen om en nichebaseret international handelsvirksomhed, der er specialiseret inden for salg og udlejning af nyere sværlast gaffeltruck og containermaskiner. Vores sortiment strækker sig fra el-, gas- og dieseldrevne motorer, og vores absolute kernekompetence er de tunge gaffeltruck fra 12 til 80 ton og containermaskiner op til 46 ton. Vi skaber den kortest mulige afstand til markedet, både fysisk og økonomisk. Det giver nemlig rigtig god mening og giver mere værdi både for dig og for os.